Hvad så derude? Det er Stefan Hjort her fra Page 4, og i dag der er vi ude og kigge på Sneaker Stores nye showroom, så lad os kigge på nogle sneakers. Der er lidt af hvert her, men altså man kan jo starte her. Det er en god klassiker. Jeg har også haft et par, de blev bare alt for beatet til at overhovedet kunne have på. Der var huller over det hele. Men altså hvis man er rigtig fræk, så går man ud og køber sådan en helt fresh Vans sneak. Fordi det passer næsten godt til alting. Altså, altid gode venner. Og så hvis man skulle være rigtig fræk, så går man ned og så tager man sådan en her. Fordi er det ikke lidt en laksefarvet? Jeg føler lidt, den er laksefarvet. Det er selvfølgelig stadig en helt old school. Hvide tennissokker, fede shorts og t-shirts. Så har du dit sommeroutfit lige der. Hvis man kan se på snørebåndene. Altså, hvis jeg skulle have et par, skulle det nok være i den her colorway herovre. Cortica. Fucking fede. Jeg elsker, at den bliver helt slim hernede. De går længere ned. De er sådan lidt misplaceret på en eller anden måde, men det giver egentlig selve skoen et ret godt fedt touch, synes jeg. Og så er de lette. God træningssko, 100%. Lad os prøve dem. De er meget fede og virkelig behagelige her på. Det er sådan nogle, man sagtens skulle finde på at løbe en tur i. Og det er fedt, jeg kan godt lide sneakers, hvor det er sådan nogle. De er fede, både træningscenteret og også når du bare lige går en tur i byen eller et eller andet. Altså, og det kan lidt af begge dele, så er det lige perfekt. Man. Så hvis I har lyst til at få sådan lidt på sneakers, så smut ind på sneakerstore.dk og book en tid, så I kan komme ud og se det her flotte showroom. Jeg har i hvert fald lyttet det, men jeg snupper i hvert fald den her. Så, ses!